I dag, der indier jeg, der er vi ude og se, om vi kan få skudt lidt kraver og reguleret nogle duer. Jeg har sat nogle lokkefugle op ude på den fjerneste krave. Står præcis 200 meter herfra, hvor vi sidder. Og de nærmeste står 150 meter herfra. Så på den måde så kan jeg bruge dem til afstandsbedømme. Så behøver jeg ikke at bruge afstandsmåleren hver gang. Så snart jeg er kommet på plads, får jeg også indstillet kikkertsigtet på den afstand, lokkekravene står på. Den sidder på 175 meter. Fem minutter efter jeg er klar, vi kom på plads, der lander den første due på cirka 180 meters afstand. Ja, dygtig. Ti minutter senere var der endnu en due, den her gang på omkring 200 meter. Indtil nu har vi ikke haft nogen kraver. De er ved at pløje en lille kilometer herfra, og der er der fyldt med kraver derovre. De trækker derovre alle sammen. Men et par duer er det blevet til. Den første den landede efter, jamen, vi jo kun lige kom på plads, så landede den ud mellem kravelokkerne på 175 til 180 meter cirka. Og den skød jeg lige gennem halsen, så der er masser af godt brystkød tilbage heldigvis. Og kort efter så landte der en igen på 200 meter, og den blev igen skudt faktisk lige i overgangen mellem hoved og hals. Men grunden til at have sat lokkerne op så langt væk, det er simpelthen fordi, selvom vi er forholdsvis godt kamufleret her, og vi sidder inde i skyggen, solen er om bag ved os, så kraverne de er meget, meget sky. Og det er bare rigtig, rigtig tit, hvor det ikke lykkes at få dem ned til lokkerne. Hvis det er 100 meters afstand, her hvor det er 150-200 meters afstand, og det er midt ude på marken, der ikke er nogen hegn i nærheden, der er de noget nemmere at få ned. Og som man også kan se, duerne, de slår også gerne ned, fordi der er ikke noget i nærheden, så de føler sig rimelig trygge derude. Nu håber jeg på, at nogle af de kraver, de trækker den her vej forbi lidt senere, så vi kan få et par skudchancer til dem, fordi det var egentlig det, jeg var herude for. Men det er jo rigtig fint, at give to duer, der er noget godt kød til gryden.
så landede der langt om længe en krage.